Island er rigtig fjollet, synes jeg. Jeg har ikke set de andre fjolle sådan. Ej, Luca er alt for vild. Luca er alt for vild. Stop. Dygtig. Dygtig der. Kom her. Du er så dygtig. Hov, kommer du så? Så er det 2 Karina. Det der kommer der. Eller Ringo? Det tror jeg. Det er meget Ringo. Ej, kom der. Hvad gør du? Skal vi ikke løbe med det? De har jo tisset. Jamen, jeg vil ikke have dem. I må komme ind. Jeg vil have dem. Prøv at se deres skyngede måde at løbe på. Hej, mus. Hej, baby. Hey. Og fangede han tale. Jeg fangede ham. Det er min rødsaks. Det ved du godt. Nå. Hvad mener du med, at de ikke er skjoldet, Claus? Jeg har altså også skjoldet, det er ikke kun Aika. Ja, hvad vil du? Så har de det. Hvor det må være. Nu kommer Ringo med Karolines rødpose. Stay. Nej, det